Jeg har fået grøn stær. Hvad nu? Denne film giver dig mulighed for at stifte bekendtskab med en række aspekter af sygdommen grøn stær. Introduktion. Velkommen. Du har nu fået konstateret grøn stær, eller glaukom, som vi også kalder det. Denne øjensygdom blev tidligere betragtet som værende ensbetydende med fremadskridende synshandicap, endende med blindhed. Nye behandlingsmuligheder og diagnostik i dag gør det muligt at forhindre, at man bliver blind i de fleste tilfælde. Denne video er beregnet som et supplement til den information, du også får fra din egen øjenlæge, og videoen består af flere sekvenser, der er både animationer og videoklip. I modsætning til dit hjerte, så er øjnene ikke et livsvigtigt organ, men de betyder meget for din livskvalitet og din evne til at klare dig i hverdagen. Øjnene giver oplysninger til hjernen, så du både kan orientere dig i hverdagen, men også få sansemæssige oplevelser. Langt de fleste grøn stær-patienter oplever, at der hurtigt kommer kontrol over deres sygdom, og tilstanden derved stabiliseres. Det giver ro og tryghed. De fleste lærer at leve med mindre eller større blinde områder i deres synsfelt, men de fleste skal vende sig til den kendsgerning, at de har en vedvarende sygdom, der potentielt kan indskrænke deres livsførelse og nedsætte deres livskvalitet. Det tager tid. Derfor har vi lavet denne film, der først fokuserer på de faktuelle informationer omkring øjet, øjets opbygning, sygdommen grøn stær og andre praktiske oplysninger. Herefter skifter vi fokus til de mere psykologiske aspekter. Øjets opbygning og funktion. Øjet er et komplekst organ, og vi vil nu fortælle lidt om, hvordan det er opbygget. Øjet ligger godt beskyttet inde i kraniet af pande og kæbeben. Forrest er hornhinden, som er gennemsigtig, for at lyset kan passere videre ind i øjet. Lyset brydes af krumningen på hornhinden. Herefter brydes lysstrålerne af linsen og går videre til de rammer nethinden i et punkt. Lyset, der rammer nethinden, omdannes til elektriske impulser, der sendes via nethindens nervetråde. Nervetrådene samles i synsnerven, der går fra øjet op til synscentret i hjernen. For at øjet skal kunne fungere optimalt, er der flere forhold, som skal være i orden. Normalt får alle celler ilt og næring fra blodet. Da lys har svært ved at trænge gennem blod, er der ikke nogen blodåre i hornhinden og linsen, som i stedet får sin næring fra kammervæsken, der er helt gennemsigtig. Kammervæsken dannes i strålelemmet. Det indeholder ilt og næringsstoffer. Herfra siver det langsomt forbi linsen, ud gennem pupillen og nærer også hornhinden indefra, hvorefter det siver ud gennem SIS-systemet, der består af trabekelværket og det uveosklerale afløb, og herfra videre ud i blodet via venesystemet. For at øjet bevarer sin form og struktur, skal trykket i øjet være stabilt. Derfor skal der være en balance mellem produktion og afløb af kammervæsken. Hvis afløbet stopper til, kan kammervæsken ikke komme ud, og trykket i øjet stiger. Vores synsfunktion eller vores syn, det beror på 3 vigtige faktorer. Vi skal have et velfungerende øje, vi skal have en synsnerve, og vi skal have en hjerne for at opfatte det, vi ser. Nu vil jeg illustrere og vise, hvordan lyset kommer ind i vores øje, og hvilke former for syn man har, når man ser med øjnene. Lyset kommer ind i øjet udefra igennem hornhinden. Siden skal lyset igennem vores linse, og fra linsen føres lyset ind til bagvæggen på øjet, som kaldes nethinden, og centreres i det, der hedder den gule plet eller centrum i øjet. Området kaldes også for macula. Man kender jo fra et brændglas, hvordan man kan lave et brændpunkt med et forstørrelsesglas, og det er på samme måde, det vi ser på, fokuseres eller koncentreres på øjets bagvæg i den gule plet. Netop det syn kaldes det centrale syn, og det bruger vi, når vi
ser på tekst, når vi ser ansigter, når vi læser, i det hele taget, hvad vi fikserer på. Men vores syn har også en anden funktion, nemlig et orienteringssyn. Det er alt det syn, der foregår uden omkring vores centrale syn. Og nethinden, som det orange er her i modellen, er et tapet, som dækker indersiden af øjet. Denne del af nethinden, som ligger uden for det centrale område, varetager orienteringssynet. Vores nethinde er opbygget af små byggestene. Hver eneste lille byggesten kaldes en nervecelle, og nervecellen den kan reagere på lysstimulation. Præcis som en telefon ville være ubrugelig, hvis ikke den havde sin telefonlinje, vil en nervecelle heller ikke kunne transmittere sit signal, hvis ikke den havde sin nervetråd eller nervefibre. Da nethinden består af mange nerveceller, ja over 1 million nerveceller, er der selvfølgelig lige så mange nervetråde i nethinden. Disse nervetråde samles, og til slut danner de et kabel, man kan sige et bredbåndssystem, hvor lysimpulser forlader øjet og sender signalerne op til hjernen, hvor synet opfattes og forstås.